Jeg håber, I føler jer velkommen. Men så kommer vi til det. Denne dag, det er en glædens dag. Glædens dag. Fordi det er ikke vores egen idé. Langt fra. Langt fra. Vi skal komme og give her. Og det andet, så giver vi selvfølgelig heller ikke til Gud for at få. Men vi giver kærlighed til ham, fordi han har velsignet os. Og så kærlighed til os, så siger Gud, at han giver os igen. Der står her videre, for det mål, I måler med, det skal I selv få tilmålet. Det mål, I måler med. Og jeg tror bare tit... Vi skal være med til at velsigne de to, som på en særlig måde står i bræschen og i spidsen for det her arbejde. Og jeg vil gerne være med til at lægge hænder på, se, det her med håndspålæggelse, det er faktisk en vigtig ting. Fordi nu på den måde, som Henning ligesom fortæller det på her, der tog det ikke lang tid, og der var flere bekræftelser, der gjorde, at endelig tog han mod til sig, og så begyndte det. Men det skal være helt sikkert, det er ikke et selvbestandet, sammenløbende flok, der er kommet her for at starte menighed. Henning er ikke den selvbestandede leder, som sagt, nu har jeg fået en fix idé, nu skal vi bare starte menighed. Men det er noget, Gud har født frem, og det er noget, som vi som Kristi læge fra andre steder i vores land, vil være med til at bekræfte gennem håndspålæggelse. Og gennem håndspålæggelse formidles der autoritet. Det øvrige Kristi læge er med til at indsluge, kan man sige, det nye, og formidle Guds velsignelse og autoritet ind i de tjenester, som vi indsætter. Så det er ikke bare selvbestaldede ledere, som har fået en fix idé, men det er virkelig Kristi læge, der vokser og udvikler sig. Så det vil vi være med til. Vi vil bede jer om at komme herop, Henning og Tove. Stå med ansigt op sammen med mig her. Lad os sammen være med til at lægge hænder på og velsigne Henning og Tove. Værsgo. Ja. Amen.